Var är vi? Vi är i en butik i Lufthavnen. Hvor skal vi hen? Over i Lufthavnen. Nej. Over i flyveren. Men hvor skal vi rejse hen? Barcelona. Glæder du dig? Ja, helt vildt meget. Kan vi så ikke komme videre? Okay, 3, 2, 1. Hvor skal vi nu hen? Det ved jeg ikke. Over til slottet, tror jeg. Har vi ikke været der? Ikke endnu. Nå? Har du været der? Det tror jeg. Ja, det tror jeg. Hej, Max. Kan du sige, hvor vi er på vej hen nu? Til slottet. Nå, okay. Hvad med dig, mor? Er du enig? Fuldstændig. Dina, er du enig med far, Max og mor og far? Ellers viser du bare noget lækkert. Ja. Thank you.
Nej, hej Mette. Hvor er vi nu? I dag er vi kommet hen til det olympiske stadion. Hvor er det? Hvor stort der. Hvor er det? I Danmark. Lige om lidt. Nej, ikke nu. Jeg skal lige have et godt billede. Det skal du ikke zoome så meget ind nu. Jeg skal zoome. Hej Max. Hej. Hvor er du henne nu? Vi er omkring de der 100 meter op i luften på et bjerg. Hvordan er du kommet her? Vi er gået. Er det hårdt? Ja. Hvad skal du se? Vi skal op og se et gammelt slot. Med taskerne. Den taskinge, det vækker tid, ikke? Vi er ved Sagrada Familia. Hvad er det? Som er en kirke, som har været under opbygning i 200 år. Og ikke er blevet færdig endnu. Thank you.
ikke, hvor vi er på vej hen nu. Nu er vi på vej til Chokolademuseet. Hvor har vi lige været? Vi har været henne og set La Grada La Familia. Som er en kæmpe kirke, som vi kiggede på udefra. Og nu skal vi hen til Chokolademuseet. Er vi kommet lidt på afveje? Nej. Vil du høre, hvad jeg har hørt af min mor? Billetterne er lavet af chokolade, så man kan spise dem. Hvor er vi nu? Vi er på chokolademuseum. Hvad er det, du har i hånden? Et chokolade med Danmark. Vi skal velkommen til Danmark. Og hvad skal du bruge den til? Det er en billet. Har du lavet chokolade? Hvor er du på vej hen? Vi er på vej til stadion. Hvad er det for et stadion? Et fodboldstadion. Barcelonas? Ja. Hvad er det, det hedder? Barcelonas stadion. Glæder du dig? Ja. Jeg tror, jeg skal ind i en
til at shoppe. Hej Lærke. Hej. Hvor er vi henne? Vi er i Barcelona, hvor vi kan se alle ting. Hvor vi kan se nogle guldmedaljer, som jeg rigtig meget gerne vil vise jer. Hvor vandt det? Det er op til meget ægte. Det er også på samme stadion eller samme konkurrence. Så Max, skal du komme på stadion? Ja. Er det stort? Ja. Hvor er det henne, Max? Vi er i deres omklædningsrum. Hvad laver du, Max? Vi er nede i Barcelonas shop. Er der mange ting? Ja. Er det billigt? Nej. Hvad laver du? Hvad laver du?